Fortæl, hvad du er ved at gøre. Bare lige. Fortæl til kameraet, hvad du skal gøre. Hvad hvis jeg bare tager en tår? Nej, det er helt fint. Det er helt fint. Det skal gurles. Bare tag penge. Det skal gurles, bare en slurk pis. Kom så. Nej. Nej. Hvordan smager det? Bare ikke klam. Hvordan smager jeg? Lad mig, hvis det var dit tis, ikke? Hvad skal der for, hvis jeg lægger en finger ud? Så er det det bedste tis, jeg nogensinde har smagt. Nej! Jeg håber ikke, du har smagt andet.